Der er en disputats her, som siger, at sproget er skabt af Gud. Har det noget på sig? Sproget? Lad mig nu se. Jeg har skabt lammeskyer, piskeris, fingerspidsfornemmelser, polarkalotter, loddenhed, vantro, rutenet, skumtoppe, datid, halvtidsdistancer, restoplag, gigt, pligtdanse, græsrødder, afdrift, bataljer, tyrepis, løvfald, sideblikke, hulrum, røgsager, mislyd, loppetjans, øer, synsrende. Men sproget, skabte jeg også sproget? Det kan godt være, at Dibus Madsen er lidt i tvivl her. Var det ikke ham, der skrev det nye testamente på græsk og siden oversatte det til latin? Men før ham var der jo også Platon og Aristoteles og Cicero og Vergil. De klassiske sprog retter deres fokus mod sammenhængen mellem sprog og kultur. Eleverne skal ikke tale græsk og latin, men de skal lære sprogene gennem læsning af tekster. Derfor er det rigtig vigtigt, at eleverne allerede tidligt møder lødige, autentiske tekster og verdenslitteratur. Eleverne har brug for at opbygge et stort ordforråd og en grundlæggende viden om morfologi og syntaks. Det lyder som et stort og vanskeligt projekt, men når man samtidig ved, at man med de 100 mest almindelige ord kan læse 90% af den klassiske latinske litteratur, så bliver projektet pludselig muligt. Vi har derfor i vores projekt arbejdet med indlæring af morfologi og syntaks ved at gøre brug af screencasting, og arbejdet med glosetræning har vi brugt Memrise.